Denne film henvender sig til dig med Parkinsons sygdom og til dine nærmeste. Den handler om de forstyrrelser i bevægelserne, som er en del af Parkinsons sygdom. Formålet med filmen er at vise dig, hvordan du bedømmer dine gener fra Parkinsons sygdom, så du kan sætte krydserne i dagskemaet. Det udfyldte skema er vigtig information for lægen for at kunne hjælpe dig bedst muligt. Skemaet skal du udfylde dagligt en uges tid, inden du skal til læge. Parkinsons er en sygdom i hjernen, der skyldes mangel på bestemte signalstoffer. Hjernen skal bruge signalstofferne til at styre kroppens bevægelser, og medicin kan afhjælpe manglen. Lægen justerer medicinen løbende. Justeringen sker efter oplysninger fra dig om, hvor stor en del af tiden du har det bedst mulige funktionsniveau. Ukontrollerede og ufrivillige bevægelser, samt langsomme bevægelser eller går i stå. Ved konsultationen er det også vigtigt for lægen at få at vide, i hvilken grad du oplever bevægeforstyrrelser, og hvornår på dagen de forekommer. Målet med behandlingen er at understøtte, at du har så godt et funktionsniveau som muligt størstedelen af tiden. Du bedømmer dine bevægelser ved at inddele dem på en skala plus 1-3 for ukontrollerede og fra minus 1-3 for langsomme og stive bevægelser. Når du har den bedst mulige funktionsevne og er velbefindende, befinder du dig i det grønne område. I det gule område har du få bevægeforstyrrelser. I det orange område har du nogle gener, og din funktionsevne er noget påvirket. I det røde område har du mange gener, og din funktionsevne er meget påvirket. De ufrivillige og langsomme bevægelser kan forekomme både i arme og ben, og påvirke selve kropsholdningen. Mange personer med Parkinsons sygdom oplever rysten på hænderne. Men disse må ikke forveksles med de ufrivillige bevægelser, du skal notere i dagskemaet, selvom disse gener til tider kan være ret udtalte. Rysten på hænderne forekommer oftest samtidig med, at du har langsomme bevægelser, og forekommer oftest som små, hurtige bevægelser i hænderne. Ufrivillige bevægelser er grovere, uden et mønster, og omfatter både arme og ben og selve kroppen. Du får her nogle eksempler på dagligdags gøremål, hvor du måske oplever, at du er forstyrret af bevægelserne i det, du gerne vil gøre. Først kommer der to eksempler på situationer, hvor de langsomme bevægelser påvirker din funktion. Og bagefter kommer der to eksempler på ufrivillige bevægelser. Du vil klæde dig på, og tøjet ligger klar på sengen. Hvis du selv kan klæde dig på og kun oplever lidt besvær, for eksempel ved, at det tager dig lidt længere tid at tage tøj på, end når du har det bedst. Det kan for eksempel være, at det tager dig længere tid at knappe knapperne i skjorten, eller snøre snørebåndene på skoene. Karakteriseres de langsomme bevægelser som minus 1, som svarer til det gule område. Hvis det typisk tager noget længere tid for dig at klæde dig på, for eksempel ved, at det volder dig noget besvær at tage bukser eller trøje på, knappe knapper eller lyne en lynlås, karakteriseres de langsomme bevægelser som minus 2, det orange område. Hvis du har meget besvær eller slet ikke får tøjet på, fordi du har meget langsomme bevægelser, indimellem måske går helt i stå, og dermed har brug for hjælp for at blive klædt på, er du i minus 3, det røde område. Det er blevet tid til at spise frokost, og du vil smøre dig et stykke mad. Hvis du kun oplever lidt besvær, for eksempel med at skære et stykke brød, og det tager dig lidt længere tid at smøre et stykke mad, fordi du har lidt stive og langsomme bevægelser, er du i minus 1, det gule område. Hvis du oplever noget besvær med at tilberede din frokost, for eksempel fordi du indimellem går i stå eller dine bevægelser er træge og langsomme, karakteriseres de som et minus 2,
du er i det orange område. Hvis du har meget besvær, eller det er umuligt for dig at gennemføre opgaven med at tilberede frokost og føre maden op til munden, fordi du har mange gener, dine bevægelser er meget langsomme, eller du er gået helt i stå, er du i minus 3 og befinder dig i det røde område. Her får du nogle eksempler på situationer, hvor ufrivillige bevægelser kan forhindre dig i at gøre det, du gerne vil. Du har fået gæster, og du har budt på en kop kaffe. Hvis du oplever, at de ukontrollerede bevægelser er forholdsvis diskrete og kun volder dig lidt besvær, f.eks. med at lave kaffen og skænke den, karakteriseres de som plus 1 i det gule område. Hvis du oplever, at de ukontrollerede bevægelser gør det svært for dig at lave kaffen, eller du har noget besvær med at holde armene eller resten af kroppen i ro til at skænke kaffen for dine gæster, karakteriseres det som et plus 2 i det orange område. Hvis du har meget svært ved eller slet ikke kan gennemføre opgaven, fordi du har mange ufrivillige bevægelser både i arme og ben, og måske snor dig som en slange, er du i plus 3 det røde område. Du vil i brusebad og vil også vaske hår. Hvis du med lidt besvær og lidt ekstra tid selv kan klare at vaske håret, vil de ufrivillige bevægelser være karakteriseret som plus 1 i det gule område. Hvis du oplever noget besvær med badet, og de ufrivillige bevægelser gør det vanskeligt for dig at få vasket håret, og for eksempel få shampoo ud af flasken og op i håret, befinder du dig i plus 2, det orange område. Hvis de ufrivillige bevægelser er så voldsomme, at det er meget svært eller helt umuligt for dig at tage et bad og vaske håret uden at få hjælp fra en anden person, befinder du dig i plus 3, det røde område. Det varierer fra en person til en anden, hvilke gener man har. Det samme gælder sværhedsgraden. Det kan være, at du ikke selv føler dig generet af diskrete overbevægelser. Og måske har du vendt dig til, at kroppen fra tid til anden har lidt uro. Men informationen om sværhedsgraden af dine gener er vigtig information for lægen. Typisk vil du opleve, at symptomerne varierer, både i løbet af dagen og til tider fra dag til dag. Når du får behandling for Parkinsons sygdom, er målet, at du skal have så godt et funktionsniveau som overhovedet muligt. Og derfor er det vigtigt, at du er åben og fortæller lægen, hvis der indtræffer en forandring. Man kan godt gøre noget ved bevægeforstyrrelserne. Så skriv dagbog, sæt krydser i skemaet og fortæl lægen om de gener, du oplever.